Det er ekstremt svært at stoppe med de her videoer, når først man er gået i gang. Så her er vi, mest populære superhelte. Jeg ved ikke, hvordan de måler, men her er vi. Jeg ved ikke, hvordan de måler det, men yes, top superheroes. Og lad os bare se på det. Videoen er ikke så lang, lad os se på det. Hvem kender vi på listen? Superman kender vi. Batman kender vi også. Yes, Spider-Man, ham kender vi også godt, ikke? Hulk-missen. Og så kommer vi til det, Captain America, altså det der Marvel noget, er det ikke det? Og det har aldrig været til. Jeg ved ikke hvorfor, alt det der Marvel halløj, det siger mig ingenting, men. Så Wonder Woman, vi har hørt navnet Iron Man, det siger mig heller ikke noget. The Flash har jeg aldrig hørt om. Og så Thor, ja okay. Ja, altså, så hvis jeg skal min favorit lige nu, så er det nok, så bliver det nok Spider-Man, ikke? Det gør det, bliver det nok, ikke? Og så skal man bare tage det stille og roligt, ikke gå fuldstændig op. Lad os se på det. Ja. Og det, vi starter i 87, det er godt år. Hvorfor det er godt år, Drakken blev født i 87, hvis du ikke vidste det? Ja, 88, ja. Det er Marvel noget, det her, det kan jeg slet ikke holde ud med, det. Ja. Går ikke så hurtigt op. Batman 1'er, ja, det var også lækkert. Jeg har aldrig rigtig svært på støde Batman. Jeg har aldrig rigtig connectet med Batman så voldsomt, vel? Catwoman går op, hvad? Okay, Iron Man støder, okay. Superman på toppen, ja. Okay. Batman op på toppen igen. Skal ikke så meget hernede i bunden, synes jeg. Skal ikke rigtig nogen, der rykker. Thor kommer tilbage, ja. Der er ikke meget, der sker. Det er sådan set bare Batman tur. Oh, Spider-Man connector. Spider-Man først måske. Ja. Captain America rykker lidt op. Wonder Woman. Er det ikke også noget Marvel noget her? Jeg ved ikke så meget superhelte. Er det ikke det? Det er noget ikke. Så vi er der 98. Ja. Spider-Man, ja. Okay. Wolverine. Det er store tider jo, ikke? Det er X-Men lækkerhed. Det er jo kæmpe jo. Det er jo lækker. Det er kæmpe stort jo. Ja, det er tak. Det er lækker. Jeg er også en lækker mis, ikke? Altså. Wolverine er klar lækkerst af alt det der lort nu, ikke? Altså. Wolverine klar etter jo, ikke? Klar etter i min hjerne, ikke? 100%, 100%, det er jo det, der er stort jo. Det er det, jeg vil gøre, det er noget pis, det er hvad? Noget? Ja, kan du gå mig tilbage? Wolverine går ikke ud af listen, så går jeg mok. Ja, og vi er stadig, vi er stadig Batman, vi er stadig Superman, der stod. Kommer nu på listen? Der er stadig 13 år tilbage på listen jo. Batman, Superman stadig. Batman, Batman, Spider-Man. Spider-Man var lige oppe på runden lige før, ja. Superman er mindre populær. Iron Man. Hvorfor Iron Man er så populær her? Lad os sige, der kommer en Iron Man film eller noget måske. Det kan jo godt være, jo. The Green Lantern. Fuck er det, baby. Hvad fanden er det? Okay, to år tilbage. Wolverine, nej. Iron Man, hvad? Iron Man, stop, det kan du ikke slå. Superman kun nede på 4. Jamen, der er også lidt updated, ikke? Batman støder stadig. Batman toppen. Deadpool. Ja, det ved jeg så ikke, hvad. Altså, jeg har jo, okay, jeg så godt, der var et event i Fortnite med Deadpool. Men jeg har ikke set det. Jeg er ikke sådan rigtig til det der. Jeg er ikke sådan rigtig. Nu skal vi ind og se en superheltefilm. Det støder ikke rigtigt. Jeg kan godt se det, der ved. Jeg kan godt se det hygge. Det ved jeg ikke. Men jeg vil hellere ringe til mormor en tirsdag nat, ikke? Okay, Deadpool støder. Hold det op. Ja, Wonder Woman. Wolverine, du stopper. Du bliver i toppen. Batman stadig på toppen. Spider-Man connector. Hvor er det godt. Superman, Spider-Man står på toppen. Okay. På toppen, Spider-Man, Batman 2, Superman 3, Iron Man 4, Captain Geddeost, 5'er, Wonder Woman, Deadpool, Hulk, Wolverine. Okay. Lad os bare erkende, at det er ikke den bedste af de her videoer. Det var det ikke. Hvilken superhelt er din yndlings? Hvis du har en yndlings superhelt, så skriv det lige ned i kommentaren, hvor man. Hey.